Rasmus, synes du, min bryst er blevet mindre, end de plejer? Hvad snakker du om? Den her kjole, den plejer bare at sidde bedre, gør den ikke? Nå, det er fint nok. Okay, fint nok. Jamen, Karoline, vi skulle ud af døren for en halv time siden. Det er jo faktisk totalt lige meget, hvad du har på, ikke? Rasmus, kan vi ikke gøre det her en anden dag? Hold nu op, jeg har glædet mig helt vildt til det her, og så kan du ikke... Du har selv sagt, det kunne være sjovt at prøve en dag. Ja, det ved jeg godt. Jeg tager dig hen nu. Så kan du bare komme, hvis du har lyst. Bare rolig, Karoline. Det skal nok gå godt. Hold op. Hej. Hej med jer, og velkommen til Klub Venus. Tak. Er det første gang, I er her? Ja. Nå, men altså, man skal bruge kondomer, hvis man er sammen med andre end sin kæreste, ikke? Og et nej skal altid respekteres. Selvfølgelig, det er cool. Og hvis I skal bruge jacuzzien, så skal der sluges. Nå, men altså, I skal bare gå ned ad den der trappe, og held og lykke. Kommer du? Hvor tit tror du, de gør rent herinde, hva'? Skat. Vi har ikke bollet i 4 måneder. Skal vi ikke gå derhen? Ved du hvad, jeg tror, jeg kigger lidt rundt. Er du sikker? Ja. Tak. Hej, hvad så? Er der gang i den i dag? Jo, der er vel okay sådan gang i den. Fedt. Jeg har bare ikke kunne få mine unger passet de sidste 3 weekender, så jeg har bare seriøst brug for et fix. Et fix? Ja, alle de der mænd, der bare glor på dig, som om du er verdens 8. vidunder. Altså, det er da det vildeste kick, mand. Synes du ikke? Jo. Jeg kan i hvert fald ikke undvære det. Ha' en god aften, ikke? Ja. Hej, hej. Hej, hej. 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 Jeg hedder Lars. Karoline. Tag lige et sekund. Undskyld. Hold da kæft, du. Det er aldrig sket for mig før, det her. Du har nogle ret dejlige bryster. Karoline. Jeg er så sut for helvede. Ja, det er godt. Hold kæft, det er godt.
Så læg ud en ny, hva'? Hvad laver du? Jeg tror bare, jeg smutter hjem af nu. Uden mig? Jamen, det så bare så ud, som om du havde det bedst sjovt, og så ville jeg ligesom ikke ødelægge det for dig, så jeg tænkte bare, Jamen, det var jo dig, der ville herned. ja. Og det var bare ikke lige det, jeg havde regnet med. Nej, det kan vi godt blive enige om. Og så må du undskylde, at hvis jeg har været et fjols over for dig. Nej. Tak, fordi du tog mig med herned. Du fatter slet ikke, hvor lækker du var derinde. Du var så smuk. Er det rigtigt? Caroline, du er den smukkeste kvinde i hele verden. Mm.